Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. Og i dag kører vi med noget lidt anderledes. Som I kan se på titlen, så er det altså min første foot draft i FIFA 17 nogensinde overhovedet. Altså det er ikke bare den første video, jeg laver med foot draft. Det er den første foot draft, jeg overhovedet laver i FIFA 17. Jeg har slet ikke spillet det på noget som helst tidspunkt. Jeg har haft to draft, jeg har i hvert fald haft en draft på lidt liggende i rigtig lang tid. Og så den anden, som jeg fik her den anden dag, squadbuilding-challengen. Jeg har bare haft den liggende, hvis jeg endelig skulle lave min første draft, så skulle jeg selvfølgelig optage den. Så det gør vi selvfølgelig i dag. Og skal vi ikke bare komme direkte i gang? Så som sagt, som I kan se her, vi har de to draftletter, vi går ind nu og bruger den ene på det med det samme. Boom. Let's go. Første draft. Nogentinde. Let's go. Vi får faktisk utroligt dårlige formationer valgt. Holy shit. Wow. Det er godt nok ikke lige for de bedste formationer, vi kan vælge. Lad os prøve med en 3-5-2. Det er faktisk 3-5-2 været okay for mig her i FIFA 17 indtil videre, så lad os gå med den. Og nogle af de første spillere, vi kan vælge. Damn, der er altså gode valg her. Vi kan se Aguero, Lacazette, Sanchez, Marquinhos og Martinez. Det bliver selvfølgelig hverken nogle af de to her. Jeg tænker, det bliver Aguero, bare fordi han ser så vanvittig ud. Lad os gå med den anden angriber med det samme, hvor vi får ikke nogen specielt gode. Okay, shit. Videre til offensiv midtbanen, hvor vi får noget, der ser lidt bedre. Vi får Christian Eriksen. Jeg tænker faktisk, vi tager Eriksen, fordi han er fra Premier League og kan linke op med Aguero. På CDM har vi får lidt flere. Vi får faktisk et valg fra Premier League. Og jeg tænker, altså, jeg tror, det bliver ham, vi går med. Jeg tror bare, indtil videre, så ligner det bare, vi skal gå med de Premier League-spillere her. Det lyder i hvert fald rimelig sikkert, så det gør vi. CDM, shit, der får vi ikke nogen specielt vilde, vi kan vælge. Ja, vi får så også Escalante, og wow, hans stats ser godt nok ikke vildt ud. Se, her har jeg virkelig lyst til at lave en joke med, hvordan han er ligesom den der irriterende dreng, der altid kommer hen og vil være med til fodbold og spørger, må jeg være med? Men så kommer jeg i tanke om, fuck, hvor er det egentlig en skrald joke. Videre til CB, hvor vi får lidt andre valg. Her får vi nogle La Liga valg faktisk, både Umtiti, Piqué og Laporte. Jeg tror det bliver Umtiti, vi går med. Ude på venstre midten, kan vi så ja, give os noget okay herude. Nej, vi får faktisk Informer Nautovic. Jeg tror vi tager ham. Okay, herude på højre midten får vi til gengæld nogle rimelig vilde valg. Vi kan så se, wow, Robben, sikke et pace downgrade. Rest in peace, Robben, 1940-2016. Der er altså også Mahrez, Mkhitaryan og Shaqiri. Ja, det bliver i hvert fald ikke Shaqiri. Mahrez kunne jeg virkelig godt tænke mig at bruge, men hans work rate er middel, jeg ved ikke helt. Jeg tror, Mkhitaryan passer bedre med høj til en 3-5-2. Han er sådan lidt mere defensivt orienteret. Selvom jeg har utrolig meget lyst til at tage Mahrez her, så tror jeg altså, det bliver Mkhitaryan. Og ja, jeg ved selvfølgelig godt, at blandt jer, så sidder der en masse FIFA-eksperter lige nu, der sidder og siger, Krause, hvorfor tog du ikke Mahrez, fordi han er meget bedre, 5-stjerner skills, bla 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 bla. Nej, Mkhitaryan er det. Videre til de sidste par CB'er, hvor vi får, noget godt, ikke nogen, dammit, vi får ikke nogen Premier League-spillere, men jeg tror, det bliver Savic, fordi han måske kan linke op med noget, som I kan se hernede i der liga i hvert fald. Og på sidste CB, så har vi altså en, vi får godt nok en Premier League, faktisk utroligt dårlige spillere, vi har fået her, men vi får en Premier League og en Liga-spiller. Jeg tror, det må blive Premier League-spilleren her. Og sidst, men ikke mindst, til at fuldende vores startelver, så har vi selvfølgelig også, hvilken målmand bliver det? Det bliver enten Moya eller Asenio. Jeg tror, vi tager Asenio i hvert fald på målet. Således ser de første 11 ud. Vi har selvfølgelig en hel bænk, vi kan prøve at få noget lidt bedre med. Lad os bare håbe, at det så kommer til at se bedre ud, det hold her. Starter altså helt ud på reserverne, hvor vi kan få lidt forskellige spillere. Vi får faktisk en Premier League angriber. Det er altså selveste Slimani, som jeg hører skulle være rimelig god. Blandt andet fordi han er rimelig god til at hitte. Så lad os prøve at tage ham. Og på den næste plads får vi får lidt bedre valg her. Vi kan faktisk få en bedre målmand. Det bliver ikke Isco i hvert fald, jeg tror. Det bliver lidt af et sats at tage ham, fordi faktisk vores to Premier League angriber får fuld kemi. Selvom Isco ser rimelig vanvittig ud med de 80'erne skills, han også har fået. Så tror jeg altså, vi tager, skal det være til stikken? Jeg tror, vi tager til stikken. Han giver i hvert fald mest kemi, så sætter ham ind på målmandenposten selvfølgelig. Prøv lige at tage en sidste målmand her, og se om vi kan få noget, der er bare lidt bedre. Det skulle måske have gjort først faktisk, men okay, vi får ikke lige frem noget meget bedre. Vi får faktisk Jack Butland, som er fra fra Premier League, så jeg tror, vi tager ham. Hvis nu vi ender op med et fuldt Premier League-hold, så har vi i hvert fald også en Premier League-målmand at smide ind. Som den første forsvarsspiller får vi får Klein og Baines, men det er Bucks, og det mangler vi ikke i den formation her. Vi får til gengæld Piqué, som jeg tror er meget bedre at have inde end Savic, så ham tager vi i hvert fald. Og ja tak, her vælger vi så vores anden forsvarsspiller herude på bænken, og vi får faktisk to forsvarsspillere fra Premier League her, i hvert fald to centerbacks fra Premier League. Vi kan vælge enten Winston Reid
eller Cahill. Og jeg tror, det bliver Cahill. Jeg ved godt, nogle af jer sidder og siger, ja, Kraus, du tager ham bare, fordi han er Chelsea-spiller, bla bla bla. Det kunne være det, eller måske også, fordi han rent faktisk er bedre end Reed. Videre til midtbanen. Hvem får vi her? Vi får Asensio, som jeg, der følger min Ultimate Team-projektet, så jeg nok ved, hvor vild han er. Men han, jeg ved ikke, om han passer så meget ind på det hold her. Vi får også Pareto, som jeg faktisk tænker, vi tager, fordi han vil gå godt ind på en CDM. Hvem får vi her? Vi får godt nok... Payet i Ultimate Scream. Damn, hvor har jeg lyst til at tage ham. Fuck it, vi tager ham simpelthen. Jeg skal prøve det kort her, Får lidt angriber at vælge imellem her også. Vi får nogle angribende kanter. Vi får Barrow. Men ja, nej, det får vi ikke så meget ud af. Vi får så ikke rigtig noget ud af at vælge nogle af dem her. Jeg tænker bare, vi tager Bufal på grund af rating. Og også fordi lidt cheeky 5 stjerner skills kunne være, en god hjælp os lidt, hvis vi skifter ham ind på et tidspunkt. Og her får vi endnu en spiller at vælge imellem. Vi får faktisk faktisk en del gode spillere her. Vi kan lige starte med at se. Vi får faktisk Fernandinho, jeg tror, der kunne være god at sætte ind, faktisk. Jeg har næsten lyst til, jeg tror, vi tager Fernandinho, sætter ham ind på CM'en der, ja. Så får vi i hvert fald sikret 100 Kimino. Vi mangler tre spillere på holdet. Vi tager den første her, hvor vi får ikke noget specielt. Ja, vi får faktisk Gabriel. Skulle man tage ham? Jeg tror faktisk, okay. Jeg tror, vi tager Gabriel her. To spillere tilbage nu. Vi kan faktisk godt nu at få fuld Premier League hold endnu. Wow, vi får Philippe Luiz i Ultimate Scream, men det er ikke lige noget, vi har brug for lige nu. Vi får godt nok... Jeg tror, det bliver Nani, vi tager her på grund af de 5 stjerner skills. Ja, lad os bare gøre det. Og sidst, men ikke mindst, sidst spiller ind på holdet her. Hvem får vi? Vi får faktisk en Premier League-spiller, vi kan vælge, som er Dyer. Skulle man tage ham? Eller skulle man ikke? Jeg tror faktisk, han giver ham højere kemi, hvis vi tager ham. Jeg tror, vi tager ham i hvert fald. Således ser holdet i hvert fald ud indtil videre. 183, godt og vel. Holdet kan ændres på nogle punkter, selvfølgelig. Jeg vil lige se, hvad vi kan gøre med holdet i hvert fald, og så vender jeg tilbage til jer, når det er gjort. Okay, så det er i hvert fald en af mulighederne. Man kunne gøre det sådan her i hvert fald. Hvor det er det, sådan, det bedste, man kan få ud af det i hvert fald, selvfølgelig. Også lige, jeg ved ikke, om man kan få højere rating ved at sætte Nani ind, eller sådan noget. Vi kan lige prøve i hvert fald. Ja, det bliver 184. Ser også stadig rimelig godt ud. Men noget, jeg tænker, vi gør, altså, fordi vi får 184 nu her. Og hvis jeg sætter Piqué, Ter Stegen og Umtiti ind, så får vi præcis det samme. Bare et, lad os bare sige, forholdsvis bedre forsvar. Så det tror jeg altså, vi gør. Og således kommer det til at se ud. Det er faktisk et utroligt godkendt. Rigtig godt godkendt, som sagt, første draft, som sagt. Vi har ikke engang fået en træner på endnu, jeg ved ikke, hvorfor jeg har 100 holderen, men det har vi åbenbart. Okay, alle spillere simpelthen 10 kemi, jamen det er sgu meget godt. Vi kan se selvfølgelig Gary Cahill, Mkhitaryan og Fernandinho ikke på fuld kemi, men resten er, og det går altså op med 184 rate i alt, og holdet ser, lad os bare sige, rimelig godt ud faktisk. Jeg er i hvert fald rimelig godt tilfreds. Kan selvfølgelig også lige tage træneren på til aller sidst her. Og vi får bare nogle forskellige bla bla bla. Okay, vi tager selvfølgelig bare den bedste Eusebio fra La Liga Santander. Endelig har de fået La Liga træner med i Ultimate Team, eller hvad hedder det, Foot Draft. Det manglede der virkelig. Men som sagt, 104 fish rated i alt, og holdet ser som sagt rimelig godt ud. Så nu er vi så lige kommet til noget. Jeg ved ikke, om der er nogen, der bliver skuffet over det her. Hvis I gør, så er jeg selvfølgelig ked af det. Jeg har set JK FIFA gør det her, og jeg synes, det er sådan en fed idé. Hvis I kender JK FIFA, så er der selvfølgelig link til ham i min subbox, også nede i beskrivelsen. Gå ind og subscribe til ham, jeg kan anbefale mig i hvert fald. Han gør det fantastisk her for tiden. Det han gør i sin Draft to Glory-serie, det er, at han optager først live, når han laver holdet, og når han åbner pakkerne. Men imens han spiller kampene, så sidder han bare og spiller dem, og så kommenterer han over bagefter. Og det kommer jeg også til at gøre. Ikke fordi jeg vil efterligne JK, men fordi jeg synes, at det er sådan en fantastisk idé. Fordi hvis jeg skal sidde og lave live commentary, det kan godt blive lidt, altså, det kan godt tage fokus lidt væk. Altså, jeg vil gerne gøre det så godt som overhovedet muligt i min foot drafts. Og hvis jeg kan sidde og spille uden at skulle kommentere live over det, så tror jeg, det vil hjælpe meget på det i hvert fald. Jeg vil kunne spille meget, meget bedre af det. Så det kommer jeg selvfølgelig til at gøre her. Selvfølgelig, hvis der er nogen af jer, der er lidt utilfreds med det, det beklager jeg selvfølgelig. Og hvis det er, så skal jeg nok prøve at lade det med live commentary næste gang. Jeg prøver i hvert fald nu uden live commentary, og så næste gang med live commentary, og så kan vi se, hvad der kommer til at gå bedst, og så kan I bare skrive det i hvert fald, hvad I synes passer bedst. Men lige nu, så bliver det i hvert fald med offline commentary, så det jeg gør nu, det er, at jeg går ind og spiller kampene, og så imens at jeg viser highlights og så videre, så kommer jeg selvfølgelig til at kommentere ind over det. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Og som I kan se her, så har vi altså det hold, vi skal møde i første runde. Det er et hold med selveste Ronaldo og Bale på foran, og faktisk også Kevin De Bruyne i inform, så det ser ud til at være rimelig skræmmende hold, men det skræmmer heldigvis ikke vores fantastiske angriber,
Slimani, som vi så har foran, gør det til 1-0 allerede efter 2 minutter. Fantastisk sparket ind, og vi var virkelig faktisk i dominans i den her kamp her. Fuldstændig tværtimod, hvad jeg havde forestillet mig. Jeg tænkte, det skulle blive meget udfordrende. Det første kamp, vi kan se igen, har en okay chance, med Aguero bliver dog blokeret. Faktisk kommer han lige efter ned, får en chance, faktisk fantastisk dribler tilbage i løbet af kanten, ligger ned til Nani, men Nani's hovedstød er slet ikke kraftfuld nok til at overliste Leno på målet. Eller til stikken, sorry, ikke Leno, til stikken på målet. Til stikken giver sig bolden op. Vi kører et fantastisk kontra, en masse fine smålevinger der, frem til Slimani, men afslutningen er ikke god nok til at overliste hans målmand. Det er, vi får et hjørnespark. Her til gengæld, hans målmand kommer ud og bokser væk. Vi får bolden ud på kanten af feltet med Fernandinho. Han hamrer den der bold op på overlæggeren. Kunne se fantastisk ud det mål der. Går desværre ikke ind for os, men vi giver selvfølgelig ikke op. Her er det altså os, der gør det til 2-0. Efter et lille smart lavet af Mkhitaryan, der lige opsnapper bolden ud på kanten. Ligger den ind over til Aguero, der kommer flyvende bagfra der, den lille Argentina. Kommer altså ind, flyver ind i bolden og gør det til 2-0, og lige efter pauser en modstander kampen og går altså ud af kampen. Så vi vinder første kamp 2-1, og vi er videre i kvartfinalen. Vi møder et således hold, et hold med knap så gode spillere på som det vi mødte før, men til gengæld meget meget bedre kemi, så det skulle vise sig måske at blive en lille smule mere udfordrende her i det her hold i den her kamp her. Det er der også, der får første chance, det er at få lige prikket bolden til Coquelin, tror jeg det var, men slet ikke en god nok afslutning for fyrt afsted. Her til gengæld ham laver nogle fantastiske smaraleveringer, derfor spiller sig rigtig godt igennem, men godt taget er til stikken på en skud. Her er det så vores tur til at komme op. Lidt heldigt, vi får bolden med Aguero. Opstammer bolden, stopper op der og sætter fuldstændig Mati bag, men hans skud er slet ikke kraftfuldt nok til at overliste hans målmand der. Så er det så ham, der kører ned på kanten. Vedvigse Moses har masser af pace, fantastisk indlæg og Sturridge på fuldstændig vanvittig måde formår at skyde den der bold der forbi, og det siger vi selvfølgelig ja tak til. Bagefter er det os, der kører op. Fantastisk opspil, ligger ned til Aguero, der gør det til 1-0 til os efter fantastisk forarbejde af Slimani. Og vi var altså i fuld kontrol fra herfra af. Han har lige nogle få chancer her, den der blandt andet med Sturridge, der formår slet ikke at ramme målet. Her går vi så ind i anden halvleg. Her har vi igen en kæmpe chance med Aguero, 1-1 mod målmanden, og han skyder simpelthen lige forbi stolpen. Rigtig skidt af os. Havde forventet lidt bedre der, vi skulle nok også have scoret på den chance der. Men okay, vi fortsætter. Aguero nok en gang af igennem, sætter fuldstændig forsvarsspillerne af. Kan ikke få ordentligt træf på dem, bliver blokeret, og til gengæld kommer der så en spiller og samler op og hamrer den ind på stolpen. Men desværre heller ikke godt nok til at få scoret til 2-0. Til gengæld er det ham, der kommer igennem her lidt heldigt. Vi smider bolden væk på midten af banen fra et stumt sted, og Cahill bliver nødt til at begå straffespark for at stoppe Lamella ind i feltet. Rigtig skidt af os. Men Lamella selv, der fik straffesparket, tager altså og tager stikken, læser ham fuldstændig, og vi står heldigvis stadig kun 1-0 her. Rigtig godt taget, rigtig godt læst er til stikken. Og lige efter faktisk, han har lige haft hjørnespark, til stikken har lige grebet bolden, kører kontra, og han får altså bagefter rødt kort med Antonio Valencia. Det udnytter vi. Vi tager frisparket hurtigt korten med. Fernandinho lidt heldigt, den kommer igennem, men det tager vi selvfølgelig med. Slimani med sit andet assist i kampen, ligger den ind til selveste Ultimate Scream Pirate, der sparker den der ind til 2-0 til os. Og her skulle jeg være ærlig, og der skal jeg være ærlig om, jeg troede virkelig, vi havde styr på ham her. Det havde vi så ikke. Vi kan se Sturridge endnu en gang brænder en kæmpe chance for ham. 84 minutter er spillet her cirka, og jeg tænkte, okay, vi kan godt vinde den her kamp. Men det skulle vise sig, at der kom lidt spænding lige pludselig. Kummeren her, lidt heldig for at lagt bolden ind til Lewandowski, der reducerer til 2-1. Og herfra af skulle vi sådan set bare holde det her resultat her. Det er jo ikke så svært, men det er så lettere sagt end gjort lige efter 90-20 minutter, aller sidste chance i hele kampen, får han altså spillet sig igennem, rammer stolpen, og selvfølgelig, så kender vi altid, hvad der sker på rebounds. Vores spillere, de gider aldrig at prøve at forsvare. I stedet for, så er det altså det Brøgne, der kan følge op og gøre det til 2-2 i 90-20 minutter. Og jeg blev altså meget, meget til det her. Det kan man også se. Vi går i forlænget spilletid. Han har den største chance efter 105. minut. Og vi har ikke noget som helst. Som sagt, jeg blev rigtig altså jeg tror vi ramte hårdt her. Jeg blev så tiltet, fordi mentalt var jeg bare forberedt på at vi skulle vinde den her kamp. Jeg var så klar på at gå videre. Og Monik, han scorer det der mål.
det der mål til 3-2 i 111. minut. Og det formår han altså at vinde kampen på. Rigtig, rigtig skuffende resultat, og vi rører altså ud i kvartfinalen på et selvmål. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er godt, jeg ikke har lavet kommentar på den kamp der, fordi så havde I set mig rage, som bare fanden. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Jeg kan simpelthen ikke fat. Vi taber den kamp der, men okay. Fantastisk. Lad os bare åbne pakkerne, når vi får en rare i første pakke. Får en Feyenoord-spiller, som måske går for noget på grund af den, hvad hedder det så? Foot draft. På grund af den, hvad hedder det så? Squad balance, der står ude nu, det ved jeg ikke, men okay. Vi gemmer det hele i klubben. Og gå videre til næste pakke. Næste pakke her. Vi får faktisk 2 ud af 2 rares i de her 5k pakker her, men det er ikke ligefrem de bedste. Vi får Navas. Jeg har aldrig hørt om ham før. Jeg ved ikke engang, hvilken klub spiller han i. Jeg kender ikke engang klub her. Han spiller i Rostov i den russiske liga. Okay. Og resten får vi ikke noget som helst. Well, kiksælder det og videre til sidste pakke, som er en Jumbo guldpakke, som jeg mener er en 15k pakke, hvis jeg ikke er helt forkert på den i hvert fald. Lad os se, hvad vi får her. Vi får en lidt større rare. Vi får Dumbia! Woohoo! Kan vi vide, om han egentlig er god i år? Jeg har ikke prøvet ham i år. Det kunne være, man skulle prøve ham i år, faktisk. Hans score ser stadig rimelig decent ud med den 91 pace der. Gemmer selvfølgelig bare resten af tingene i klubben med det samme. Åh, shit, der er mange ting, vi kan bruge her. Ikke dårligt set. Det kan jeg sgu. Det er sgu okay. Men stadigvæk. Wow. Sikke en skuffende foot draft. Jeg var mentalt parat på, at vi skulle bare ind i den sidste. Eller vi skulle bare ind i semifinalen der. Og Rick endnu mere. Jeg synes, okay, fair nok, vi røg ud. Jeg synes, den foot draft fortjente bedre, ærligt talt. Men okay, min modstander var god. Det må jeg indrømme. Han spillede sgu godt. Men anyways, jeg gider ikke at skal sidde her og være den, der bare rage over alting. Selvom det var meget AIDS, den måde, jeg røg ud på. Men sådan er det. Jeg har også vundet mange kampe på AIDS. Og in the end, altså, så er man meget hurtigere til at rage over, når man taber på AIDS, end man er til at juble over, man vinder på AIDS. Lad os bare sige det på den måde, så det er vel fair nok. Udover det, så håber jeg i hvert fald, at I er nyt at se videoen. Det var selvfølgelig sjovt at lave, og som sagt, lidt ærligt, vi fik mere ud af den, og jeg egentlig godt føler, at jeg kunne fortjene det. Men sådan er det. Min første foot draft i FIFA 17 er altså hermed overstået. Som sagt, jeg håber virkelig, at I er nyt at se videoen. Hvis I har, og kunne tænke jer at se flere foot drafts på den her kanal her, så husk selvfølgelig at smide like på videoen. Husk selvfølgelig, hvis du er ny, at gå ned og trykke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi I er med alle sammen. Og vi ses.